Teknik kigger mange af os forbrugere efter energimærket, den her farveskala, som man finder på nye varer. Men mærket er langt fra altid retvisende, viser en ny undersøgelse fra Forbrugerrådet. Faktisk er hver tredje produkt mærket forkert. Vi gør det næsten alle sammen. Kigger efter det her energimærket, når vi køber hårde hvidevarer og elektronik. Hvor meget kigger du efter sådan nogle her mærker, når du er ude og købe hårde hvidevarer? Jamen, jeg går jo efter selvfølgelig lavt energiforbrug. Hvis jeg skulle købe et nyt køleskab eller sådan nogle ting, så vil jeg nok i hvert fald se på energimærket. Det kigger jeg på hver gang. Men en ny undersøgelse fra Forbrugerrådet stiller spørgsmålstegn ved mærkets troværdighed. Hver tredje produkt, som rådet har undersøgt, har nemlig ikke haft det godkendte mærke, men en kopi, der i værste tilfælde har fortalt noget forkert om produktet. Nogle af dem har enten ikke mærkning på, og så er det jo rigtig svært at finde ud af. Andre, der har man simpelthen skrevet for eksempel A+ på produktet, men op på væggen står der A++, og hvad skal man så stole på? Og der er også nogle af dem, der er hjemmelavet, så det er lidt forvirrende, når man er derude som forbruger. Et af de her energimærker er en kopi, som Forbrugerrådet har fundet. Hvorfor det tror du det rigtige? Jeg vil mene det var det rigtige. Jeg vil nok tro, at det var den der. Og jeg vil tro omvendt. Jeg tro den der. Det er faktisk det her over, der er det rigtige. Jeg vil godt nok blive irriteret, hvis jeg kommer ind med noget, der ikke bare som jeg havde fået at vide, det skulle være. Det er dårlig stil. Dårlig stil. Ja, dårlig stil. Det er derfor, de er der. Det er jo for at vejlede os som forbruger. Så er det jo totalt misvisende. Ja. Dansk Erhverv, der har ansvaret for de store elektronikforhandlere, vil nu se nærmere på mærkningerne sammen med Energistyrelsen. Der skal ikke være nogen tvivl om, at energimærkningen skal der være tillid til. Det er en god vejledning til forbrugerne på de produkter, som kan være energieffektive. Forbrugerrådet vil nu analysere tallene fra undersøgelsen og høre de konkrete butikker om, hvad de har tænkt sig at gøre.